så smart med vand og med korn. Her er din chance. Giv Hornet en revanche. Du skriver bare en U til 1999. Du er så awesome, du er så fed, når du sender den besked. Du skriver bare en U til 1999. Du er vores held, en rigtig star, der giver til dem, som intet har det her. Vi hæpper rigtig meget på, at du vil donere 150 kroner ved at sende nu til 1999 og støtte Afrikas Horn.